Godmorgen. Oh, jeg har faktisk begyndt at vende mig til de her ræve. De der er ret søde. Prøv at se dem. Men de er stadig lidt klamme. Og livet på landet, det er slet ikke så slemt, som jeg troede. Godmorgen, Ana. Din stemme virker anderledes. Ja, i går havde jeg sådan ondt i halsen. Men jeg fik den at tage sådan, så nu er den lidt bedre. Nå, det er jeg da glad for. Det er jeg også. Hvad er der er noget nyt ved dig? Nå, ja, jeg farvede hår i går, fordi jeg synes, det andet hår var ret grimt, og min far, han vidste ligesom ikke, at jeg farvede det. Så jeg tænkte lige, at jeg havde chancen, nu jeg er på ferie, og det har han godt af, når han sender mig på landet og væk fra bilen fra mine venner. Uden at sige det til mig. Så ja, men ja. Jeg er Emma så noget sammen? Ja, det er hun. Okay, jeg går ned til hende. Ses! Der var en ting, jeg vidste, når jeg kom hjem, at min far ville være så sur på mig over, at jeg har farvet hår. Han har altid sagt, at jeg aldrig nogensinde måtte farve hår, fordi jeg havde sådan noget pænt hår. Men det der sker, når man sender mig på landet. Godmorgen, Emma. Godmorgen, Anna. Hvad er der sket i mit hår? Nå, jeg farvede det, fordi ja, jeg gad ikke have et blondt hår længere. Okay. Jeg ved godt, at jeg sagde i går, at du ved, at du kan komme ud og prøve en skridt en tur. Men jeg tænker, at du kan starte med at lade sig op. Og så kan du måske prøve at trave. Men jeg vil så gerne til byen. Helt ærligt. Ja, jeg ved det godt, men jeg tror ikke, det er en god idé. Oh my god. Fint. Så gider jeg da bare slet ikke ride. Jeg finder noget andet at lave. Det er da helt utroligt, at hun bare kommer og bestemmer, hvad jeg skal og hvad jeg ikke skal. Der er ingen, der bestemmer over mig. Nu ringer min far også. Det her kunne ikke blive værre. Far? Jeg har et problem med at farve hår. Jeg synes, det er pænt, og du kan ikke bestemme noget over mig. Ja, og farvel. Noget, der kunne irritere mig, var min far. Han kommer og retter på, at jeg farvede hår, fordi han har set, at min faster har skrevet. Det er bare ikke okay. Helt ærligt. Hvad skulle jeg bruge dagen på? Jeg er så sur. Hej, faster. Hej, Ana. Hvorfor er du allerede tilbage? Jeg vil bare lige høre, om du havde noget interessant, man kunne lave. Her i byen, du ved. Ja. Du kan prøve at gå op og se, om der sker noget fedt i byen. Nogle gange er der noget spændende, og nogle gange er der ikke. Og du kan prøve at tage et kig. Okay, det tror jeg, jeg gør så. Vi ses senere. Oh my god, der er en bil. Jeg har lyst til at bare gå hen og starte bilen og køre væk. Kør tilbage, der jeg kom fra. Det er så træls det her. Jeg er på landet. Mega irriterende. Heldigvis skulle jeg ikke være hele sommerferien. Altså, tror jeg. Jeg skulle have noget at begive mig til. Jeg kunne ikke være her mere i sådan 5 uger. Det var jo et mareridt. Der er en rotte. Jo. Men der er en kat. Stadig klamt. Jeg hader dyr. Ingen dyr er søde. Alle dyr er klamme. Hvad laver den her by? Hvad? Jeg bliver nødt til at gå ind til Emma. Jeg vil ikke kede mig hele ferien. Okay, Emma, jeg vil godt lære at holde op. Jeg gider ikke kede mig hele ferien. Okay, super. Jeg tager hende lige ud og stiller hende her på gangen. Så kan jeg lære dig det. Whatever. Så vil jeg op. Okay, jeg tænker, du kan starte med at prøve at strile og rense hår på hende. Det er meget nemt. En stril, så tager du bare med hårene. Okay? Prøv det. Det er da mega nemt. Oh my god. Jeg tager gamasha på, men jeg viser dig bare, hvordan man gør. Så tager du gamasha, selv og hovedtøj på. Okay. Og husk, du skal lige have ridhjelmen på. Den er så grim med den. Det er lige meget, du skal have den på. Præs. Ja. Kan du huske, hvordan man kommer op? Ja, foden ind og så op. Ja, prøv det. Okay, så der. Super, Ana. Lad os så gå ind på banen. Okay. Hvis du bare lige starter med skridt, så kan du trave lige om et par minutter, okay? Det er bare i orden. Okay, når du er dressur, hvilket du gør lige nu, så skal man også huske at skifte volden. Whatever, hvad betyder det? Altså, du skal bare, ved, lige nu rydder du den ene retning, og så skal du rette til en anden retning. Så hvis du rider ned i hjørnet, næste gang du kommer ind til hjørnet, så skal du bare skrive ride skråt igennem, hvilket betyder, at du skal ride skråt derfra. Okay. Og du rider en mega nem hest, så du burde kunne finde ud af det. Okay, så drejer du nu, og så rider du skråt. Ja, sådan der. Super. Og så skifter du volde, og så lige om lidt kan du komme frem i trav. Okay, jeg tænker, at du er skridtet nok, så jeg tænker, at du allerede kan komme frem i trav. Og så, det kan være lidt svært at ride let ridning, men du skal ride op og ned og op og ned hele tiden. For at holde dig i takt. Okay, det er sikkert pærligt. Okay, prøv, ligesom når du kommer med skridt,
Så skulle du komme, sådan kom du også i trav. Okay, super flot. Det er jo mega nemt det her. Wow, hvordan kan du lave letridning? Naturtalent. Super, og den går mega pænt. Du har virkelig naturtalent. Ja. Er vi snart færdige? Altså, det ved jeg ikke. Vil du ride mere? Ja. Jeg har ikke andet, at give mig til. Nu har du travlt lidt, og nu skal du prøve at skifte volley. Så gør det samme som før, lav en skrot igennem. Okay. Super der. Wow, du er god. Okay, normalt så vil jeg ikke lade folk ligesom allerede galoppere, men jeg synes, du er rigtig dygtig til det, og den rider mega godt der. Så jeg tænker, at du gør mig komme frem og galop. Okay. Sæt den også bak til den nu. Super. Og det er perlet det her. Wow, det går godt, Anna. Du er virkelig god til at ride. Ja, selvfølgelig. Der er sådan en dressyrkonkurrence her om en uges tid. Måske vi kunne træne op, og så kunne du komme med. Okay, men vil du prøve at være med til stævnet? Ja, jeg har vel ikke andet at begive mig til. Super, så vil jeg melde dig til. Så skal jeg bare lige lære dig programmet og sådan. Det kan vi arbejde med i morgen. Og så, i stedet for at du kan ride tur, så kan du lære det her. Og så kan du teknisk set altså allerede lære at ride tur. For du lærer jo at ride tur, er jeg bare ride styre en hest. Godt, men det må gerne komme ned og trave igen. Og det var trav, ikke? Ja, super. Og jeg tænker, at du har reddet nok for i dag, så du kan bare skridt af. Okay. Det er mega nemt, det her. Ja. Ja. Nå, men om den her konkurrence, så lærer mig det. Ja, det gør jeg. Så kan du bare lave noget nyt stævn. Det er bare i orden. Okay, jeg tænker, at du bare kan ride ind nu, så hvis du kommer herud, så kan vi sætte af. Kan du ikke lige sætte af i dag? Jeg skal lige op og efterfarve mit hår. Tak, vi ses. Og her, tag lige din røde hjelm. Meget bedre. Nå, vi ses.